Nummer 26. 26. Nummer 65. 65. Nummer 42. 42. Det var signalet. Jeg kontakter straks hovedkvarteret. Tilbagemelding for vores agenter. Det er værre end frygtet. Netop nu er Københavns Universitet ved at tegne kontrakt med CSC om driften af universitetets IT-systemer. Vi har længe haft en mistanke om absolut forbindelse til den finske mafia, og som vi alle ved, er CSC bare en front for den argentinske fiskeindustri. Og når den svenske våbenindustri så overgiver sig til de norske kineser, på grund af at presse russerne til at overgive kinesisk rumteknologi til Vesten, så er det, at Irak tager på knappen, og så er vi alle sammen døde! Og det er derfor, du skal ind i banko. Er gennem bundet? Se så ved det, Svend Banko. I øvrigt, Q har noget, jeg lige vil vise dig. Banko er et farligt fossilt spil. Denne plan er både skudsikker og den mest vindende, efter vi har kørt den igennem vores bankmodel 10 milliarder gange. Oh, IQ, kan du lide hunden? Jo, hun er fin. Ja, for det er jo et labradorium. De super er 20'ers, de gør det ud med den på. De har dog den bivirkning, som vi kan se igennem til. Det kan man nok se. Ja, det her det er så kronen på værket. Den er meget stolt af, og vi har brugt meget lang tid på den. Det er en Volvo 440 Turbo. Og så har den jo headquarter bag på her, for så du har mere downforce på bagen. Det må jeg nok sige, Ku. Du har virkelig flottet den her gang. Ja, det har jeg i hvert fald. Se, du skulle endnu ligger. Sidste gang var det jo en knært. Ja, det er bare ikke så godt. Nej, ikke særligt, når man skal til Gallabanko. Det er det. Man kan ikke komme i hvad som helst. Nej. Ja, det er krop. Ja, det kommer sgu helt inden fra, du. Og synes jeg også lige, du skal lægge mærke til den skudsikre forhold, som vi allerede har testet for. Det må jeg nok sige. I er nødvendig på bilen. Kører nu forsigtigt på. Ja, ja, Green. Oh, jeg har lige en opskrift med et par små brændbar. Deres navn, herr Bunde. Jan Bunde. Snaps, rystet, ikke omrørt. Ah.
Her er din bang cola. Mange tak. Altså normalt så ville jeg have kontaktet kantinebestyrelsen omkring sådan. Målet sidder ved bord 8. Jeg gentager. Beklager. Blikken kalder. Og den er plads ledig. Nummer 37. Nummer 83. 83. Spillet er værd at være ude af. Nummer 1. 25. Nummer 25. Et tal var bang godt. Lecifer, har du spist en citron? Jeg er da glad for, at du ikke er min bang kone. Jeg advarer dig, Bunde. Fortsæt ikke ud af den her vej. Lecifer, du er tvær nok til, at din tværsum er højere end gamle Ole. Du vinder aldrig på denne måde. Okay. Vidste du, at køretiden for at tjekke en bankoplader er bank store O af N? Nu stopper det! Måske snyde i banko, herr Bunde. Men i livets banko, der har jeg... Så er spillet ude, Lecifer. Herr Bunde, men hvordan? Han skød dig jo.